Det her det er en opskæringsseddel til Niels, han skal skære tømmer op efter, hvor alle emnerne står på med de nøjagtige mål. Så bliver de så pakket til hver enkelt emne bagefter, når de er skåret op. Det er her, processen starter, ja, det er det. Her er vi i Enemærker Petersens lager og produktionshaller på Smedeland 3 i Glostrup. Her producerer vi færdige elementer til byggepladser og opskæring af diverse tømmer og plader til at servicere byggepladserne. Det første, der sker, det er, at varerne kommer hjem fra lastbiler, fra trælaster, hvor de ellers kommer, og så bliver de kørt ind i tørre lagerhaller, hvor de står, indtil de skal fabriceres eller skæres op. Første del, det er simpelthen altså opskæring i vores maskinhal, og det kan vi lige gå ind og kigge på. Her der har vi Niels, som kører med en automatisk afkorter. Vi har 2 CNC-styrede pladesave til opskæring af diverse krydsfinéer, vindplader, gips og hvad der ellers skal være. Herovre der har vi vores CNC-fræser, som bliver brugt til at skære plader op i størrelse med skråsnit, diverse udskæringer og boring af montagehuller i en arbejdsgang. Så går vi ind i hallen, hvor vi samler elementerne. Her samler vi, skruer og sømmer tømmeret sammen til færdige elementer, og så bliver der monteret vindplader på, og de bliver isoleret, og der bliver monteret døre og vinduer. Jamen, så står vi ude ved Brøndby Strandparkerne, hvor de færdige elementer fra Smedeland skal til at indbygges. Og det, der er sket her til morgen, det er, at vi har demonteret de eksisterende elementer. I virkeligheden taget dem ud i den modsatte proces af, da man byggede dem dengang. Og ved at gøre klar til at hejse de nye elementer ind. Nu står I lastbilen i baggrunden. Så sætter vi en støvvæg op, så vi ikke biler så meget ind i lejligheden. Vi starter om morgenen med at gå ind og løsne de enkelte elementer og sætte noget støvvæg op hos folk. Sådan. Vi er fri. Forudgående for, at den her væg har stillet op, der har vores blinkeslager været inde og fjerne radiatoren, typisk dagen før. Efter demontering af eksisterende elementer, gør vi klar til at hejse de nye elementer ind. Her har vi så Kenneth og Paul Ejner. De monterer døre og vinduer, hvor elementet er monteret op i opretterbænk, således at det er 100% i vinkel. De bruger så en smart lift, det vil sige, at det er en vakuumløfter, således at man undgår tunge løft. Fordelen for os, det er, at vi kan producere det hele indendørs under meget bedre arbejdsmiljø. Og vi kan levere en meget, meget bedre kvalitet, frem for at man står og bygger det ude i et telt på en byggeplads. Her der furer vi vinduerne.
Det sker, inden de bliver kørt til malerarbejde. Nu er vi på vej ind i malerrummet, hvor elementerne bliver spartlet, pudset, tapetseret og malet, klar til levering. Herinde det er traditionelt malerarbejde med malerpensler og ruller og tapetsering og det hele. Ligesom vi starter med en tegning på elementet, så har vi også en kvalitetsplan, hvor vi har nogle punkter, som skal kontrolleres løbende. For eksempel samlingstype, vindspær til kantafstander, afstanden mellem skruerne, manchetter til dampspær osv. osv. Der har vi nogle faste punkter, som bliver kontrolleret, og vi sætter dato på den, hvor de er kontrolleret, og ens initialer. Der er kontrolleret på alle elementer. Efter vi har afmonteret eksisterende elementer herude, så begynder isætningen af de nye elementer. De nye elementer er færdigproduceret ude fra Smedeland af og har været igennem en proces på ca. 14 dage. De havner så herude og bliver monteret samme dag, som de lander. De enkelte beboere oplever kun en håndværker med facadeudskiftning den ene dag, det tager for os at hive de gamle elementer ud og sætte de nye elementer i. Så bare her fremad. Yes! Efterfølgende så kommer snedkerne ind og sikrer, at der lige bliver sat lister på, blinkslæren kommer tilbage og monterer en radiator, og vores servicemalere skal lige ind og tilsikre, at alt er, som det skal være. Jamen det er, der er fuldstændig dækket af, når det regner stikke, og det bliver jo simpelthen nødt til, når vi åbner op i hele lejligheden, så bliver vi simpelthen nødt til at sørge for, at det kommer noget vand. Og det bliver der gjort ved, at der er sådan et stort telt her rundt omkring. For at sådan et system her bliver bygbart, der er det rigtig vigtigt, at man har en meget tæt dialog med rådgiverne, og måske også nogle eksperter på nogle områder. Noget af det, vi har brugt rigtig meget tid på herude, har været at bygge en en-til-en model, også af eksisterende forhold, sådan så vi vidste, hvordan vi kunne få vores dampspærre til at blive monteret, når vi kom med de færdige elementer, at det passede i forhold til den produktion, vi har sat op. Jamen, vi er nået til nummer 16 nu, og der er 150 tilbage.